Lørdag. Jeg er så 57 år gammel nu, og nej, det er så til november. Fylder 57, jeg er 56 nu. Fylder 57 til november. Sidste 20 år har jeg siddet og glået i min lejlighed på førtidspension. Og jeg er ikke rejst, og jeg er ikke rejst nærmest 25-30 år eller sådan. Sidst jeg var ude at rejse, var jeg nærmest 25 år gammel og var på Mallorca med en idrætshøjskole. Det er så 30 år siden, det er så over 30 år siden, og så er jeg på Mallorca. Jeg har været svær en masse gange, og så var svær. Jeg havde en tosset ven, jeg mødte på en idrætshøjskole i Jylland, som vi ses 20 år eller sådan noget. Han havde bil og kørekort, og han var helt vild med Sverige, så jeg var henne og besøgte ham 100 gange i Sverige og sådan noget. Det var mere, jeg kørte med hans bil med over sådan noget. Nej, han var psykisk syg, han havde svært ved at være alene og sådan noget. Så hele tiden ville han hive mig med over til Sverige. Det havde så ikke gennemskuet dengang. Han havde svært ved at være alene og sådan noget, fordi han havde det dårligt og psykisk syg og sådan noget. Så jeg har jo ikke svært ved at leve, jo, jeg synes ikke, det er rart. Men jeg har ikke svært på den måde, at jeg ikke kan sidde i min lejlighed på tiden til at gå og sådan noget. Fordi jeg er vant til at leve sådan alene og sådan noget. Sidste 7,5 år har jeg så gået og afleveret 6-7.000 om måneden til dyre underlån. Så der er ikke blevet noget rejse og sådan noget. Men jeg mangler så kun et afdrag nu til 1. maj. Jeg fik på tænkt på en idé, jeg vil bruge det her Google Earth til at tage på noget virtuel rejse. Fordi så må jeg jo så rejse virtuelt. Jeg kan købe den der Microsoft Flight Simulator 2020. Så kan jeg flyve på virtuel rejse med Microsoft Flight Simulator, både på engelsk og dansk også. Hvor jeg udforsker et eller andet område af verden jo. Så jeg lavede noget i går, der hedder de Aleutic Islands. Det er sådan en 2.000 km lang økæde op i det nordlige Stillehav, så det vil jeg lige lave nu. Så nej, det for mig det er noget specielt. Man havde altså for 20-30 år siden, man havde altså ikke sådan noget Google Earth for 30 år siden. For mig det er altså noget specielt, at man kan med satellitfotos, man kan lige gå ind og zoome ind, og hver eneste lille hus i hele verden der, hver eneste lille vandhul og hver eneste lille bygning, kan man, hvis man ved, hvor det ligger henne, kan man zoome ind og kigge jo. Så for mig er det altså noget specielt jo, fordi gamle dage, der er 1970'erne og 80'erne, der havde man kun sådan nogle landkort. Hvis man skulle tage på virtuel rejse, så skulle man have fat i sådan en verdenskort, så kunne man sidde og kigge. Nå, der hedder den flod, Gangesfloden der, og Nepal, og sådan der. Der kunne man sidde og kigge på verdenskort. Det andet er, at man kunne direkte gå ned og se vinkel lille vej, vinkel lille hus. Skal jeg noget at drikke, fordi jeg er sygt tørstig. Jeg begynder 2 år siden, jeg begynder at blive helt vildt tørstig. Så jeg skal bruge flere timer hver dag på at drikke på toilettet, så jeg ved ikke, hvad der er galt. Må jeg gå til lægen i gang og sige, at der er noget galt, jeg er tørstig hele tiden. Så, men det er ikke det største problem, at man er tørstig, men det er bare irriterende, fordi jeg har lige drukket nu, og jeg er tørstig allerede igen. Jeg er tørstig hele tiden, også selvom jeg lige har drukket en liter vand, så er tørstig 2 minutter efter eller sådan. Så. Men altså, jeg er på en lav førtidspension, og det vil jeg jo så blive ved med at være til at fylde 68 år. Det gør jeg som 11 år. Jeg vil lave noget video om, at jeg fylder så. Jeg overgår til en lav folkepension, og 68, så jeg går nærmest førtidspension og ca. 20.000 kroner. Så jeg går fra 20.000 om måneden til 12.000 om måneden til nærmest ligesom kontanthjælp. Så jeg bliver altså en fattig mand, når jeg når 68 år. Så jeg må altså ikke have noget gæld og sådan. Jeg skal ikke have noget, jeg må ikke have sådan noget gæld til flere tusinder måneder. Det skal jeg afvikle nu, fordi jeg må slet ikke have noget som helst gæld, når jeg går på folkepension, fordi det bliver svært bare ved at betale min husleje og mad og sådan.
så mange af de ting, jeg skal købe og sådan noget, det må jeg få købt nu i løbet af næste 10 år, hvis jeg skal have bil og kørekort og bil og sådan noget. Og skal ud og prøve at rejse og sådan noget, inden jeg bliver alt for gammel. Fordi som årene går, så bliver det jo sværere og sværere for mig at komme ud og rejse. Og jeg skal have min vægt ned og sådan noget. Jeg skal have min vægt ned, så det bliver nemmere for mig at komme rundt. Jeg skal også købe en bedre rygsæk, en stor rygsæk. Jeg kan ikke have, det er sådan 60 liter, jeg kan ikke have alle mine ting i sådan en lille rygsæk. Jeg kan dog nok ikke engang have en sovepose i. Så ting fylder helt vildt meget. Så på den anden side, jeg skal også have sådan en rygsæk, der ikke er for stor. Jeg skal ikke have sådan en kæmpe ekspeditionsrygsæk på 100 liter og sådan noget. Så, men jeg er også en stor mand, jeg er jo en stor tyk mand på 100 kilo. Så der er også mange ting, jeg gerne vil have med. Jeg må også gerne have en slidt telt med at sove på, så kogegrejs. Det kan man altså ikke have sådan en rygsæk her. På den side er det jo så også en fordel. Jeg kunne godt have sådan en på 10 liter større, sådan en 70 liter. Så med det så 60, man kunne have en, der var 70 liter. Eller 65, en der er en lille smule større, men det er også en god idé at have bare sådan lidt mindre rygsæk, sådan at man rejser meget let, så man ikke skal, så må man bare lade være med at have så meget tøj, men vil have sådan en sovepose og telt med. Så men det putter man jo heller ikke ind i, det putter man ud på. Nu er jeg så tørstig, men nu tager jeg noget drik, fordi jeg er helt sygeligt tørstig. Og så er det så lige meget, hvor meget jeg drikker nærmest, så jeg tørste hele tiden. Så måske, fordi jeg går og snakker nu, så bliver jeg nødt til at have noget væske i munden og så. Og så prøver jeg at... Nej, måske lige fortsætte lidt med vand. Jeg har ikke drukket cola i dag, så må prøve at holde cola til eftermiddag og aften. Altså, jeg drikker vand om formiddagen og tidlig eftermiddag. Så drikker jeg cola om aftenen. Nu har jeg lige kigget på det der. Aleutic Islands har jeg kigget på. Men jeg har brugt... det der Microsoft Flight Simulator. Microsoft Flight Simulator har jeg brugt mange 10.000 timer på en gang. Men jeg var ikke YouTuber dengang, jeg har brugt 10.000 timer til at ligge og flyve rundt over hele jorden. Så jeg er så rimelig godt bekendt med jordens geografi, fordi jeg har altså fløjet rundt 1000 timer virtuelt. Men det er desværre været det gamle Microsoft Flight Simulator 2000 og 2002 og 2004. Og så den sidste FSX. Men det er altså i forhold til den der nye Microsoft Flight Simulator 2020, så er det jo super primitivt, hvad der er i dag. Altså i dag, den der Microsoft Flight Simulator er jo helt sygt flot, jo. Der er bygget millioner, 100 millioner bygninger, så der er træer og alle mulige ting. I den der Microsoft Flight Simulator 2000 og 2002, jeg tror ikke engang, der var nogle træer i. De kom i 2004, eller den der FSX måske. Jeg tror slet ikke, der var nogle træer i. Ikke i 2002 eller 2000 og 2000. Nej, der var ikke nogen store skove med træer og sådan noget. Det er noget, man skulle downloade som scenery eller sådan. Så det var altså bare super, super primitivt. Så det skal jeg fat i. Skal jeg fat i den der. Så jeg ved godt sådan nogenlunde, hvor mange lande ligger og bjergekæder og sådan noget. Fordi jeg har altså været der i flysimulator, men jo ikke den nye der. Så der er altså mennesker, bare unge mænd, der ligger. Og de kender altså nærmest hele verden der, som deres egen baglomme. Fordi de har fløjet rundt flere tusind timer der, i den der Microsoft Flight Simulator 2020. Så der er altså nogle unge med, de ved altså, de kan jo... Det kan jeg også. Jeg kan også flyve til London. Jeg kan flyve fra København til London uden noget kort eller noget som helst. Jeg kender jo kysterne og sådan noget. Jeg kan flyve til Middelhavet, flyve til Mallorca og sådan noget.
uden noget som helst kortet, så. Og finde lufthavn og sådan noget, også i Ibiza og alle mulige steder. Fordi jeg har fløjet så mange gange og sådan noget. Jeg skal også flyve til Norge og sådan noget, sagtens. Så føler man bare, flyver man nordpå, så føler man kysten på høje hånd. Man har Göteborg på høje hånd. Og så op indtil man rammer Oslofjorden, så føler man bare Oslofjorden. Og så ligger den der Gardermoen, der ligger så lidt til højre op, lidt nord for byen. Så man er klar med, så kan man ikke flyve der. Men det kunne jeg jo godt. Det er så ikke noget kort. Så skal lige bruge den dåse her. Nej, jeg kan sagtens flyve fra København til London Heathrow, noget som helst kort, også alle mulige andre, London City Airport og så, men selvfølgelig ikke, hvis der er overskud. Så jeg har jo ligget og fløjet rundt med alle mulige jægerfly og alle mulige. Så kender jeg også flyve rundt i Danmark, plus ikke noget kort. Med, hvordan Danmark ser ud for luften og så. Så. Men det, for mig er det jo noget specielt, fordi jeg er jo på en anden tid, så jeg er jo fra 1966. Jeg var jo altså 20 år gammel i 1986. Man havde altså ikke sådan noget her i 1980'erne og 90'erne. Man havde altså ikke sådan noget, en jordklode, man kunne zoome ind her. Nej, for eksempel, du er i København her, og skal til Norge og sådan noget, så flyver du bare op nordpå her. Så det er lidt nemmere at lige dreje, vil lige dreje som sådan noget, så flyver man op her. Så man har kysten, man flyver selvfølgelig kysten, ser sådan noget, når man flyver. Så hvis man følger kysten, så flyver man sådan høje, har du bare kysten til høje hånd, flyver op i Øresund. Op på de der to bugter, og så kysten op her forbi Göteborg. Og ligger så der, så op Oslofjorden her. Det er så Oslo by, der ligger den gamle dag, der lå det hernede. Fornebo Lufthavn lå hernede. Der er så bygget, der lå en lufthavn her engang i gamle dage. Fornebo, men det er bygget en ny, der hedder Gardermoen, ligger herude et eller andet sted. Så det er lige sådan, man lige altid lige kan finde. Den ligger sådan lidt nordlig ude for byen. Ja, så meget nord ligger den. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige finde den. Så. Det var dog mærkeligt. Nå, den ligger så herude et eller andet sted. Jeg kan så ikke lige finde den nu. Det er så Holmenkollen skisportsted, hvorfor jeg ikke kan finde den, når den svæver en kæmpe lufthavn. Hvorfor jeg ikke kan finde den. Hvorfor kan jeg ikke finde den lufthavn? Det er altså en kæmpe lufthavn. Oslo by ligger der. Det er måske fordi de har bygget så meget, at den ligger så nærmest sådan inde i byen, ikke? Ej, det er måske fordi jeg ikke har vendt kortet. Ligger mere fordi jeg har vendt mere nordligt. Skal jeg dreje kortet, jeg vendt så kigge måske sådan her. Sådan der, så ligger det sådan mere nord op her. Nå, jeg ligger helt deroppe, det er derfor. Ligger mega langt op, ligger helt deroppe. Det er så Oslo Lufthavn, Gardermoen her. Jeg har fløjet 100 gange eller sådan. Og lige haft den som scenery. Og den ligger også sygt langt væk. Det er ligesom at ligger nærmest 100 km fra Oslo. Ligger helt deroppe nu. Oslo er her, så ligger Lufthavn. Ligger altså ikke herude. Den ligger altså mega langt væk, jo. Men det er sådan en kæmpe lufthavn, den har haft i scenen. Der kan man købe i scenery.
Så det må, de må så have ombygget, synes den ser lidt anderledes ud nu. Så de er altså kæmpestore, sådan nogle lufthavn. Og så ligger der alle mulige andre lufthavne op her langs kysten og sådan noget, men det er sådan lige, der er jeg ikke fra Norge. Så men det var så de der lojtiske øer, vi skulle kigge på. Nej, for så hvis man skulle flyve fra, hvis man ikke har noget kort, man fløj, man skulle altså ikke gøre det sådan, se sådan af 172, så nærmest tage 20 timer at flyve og sådan noget. Men der er sådan et, et lille jær, sådan et træningsjærfly, jeg plejer at flyve rundt i sådan et træningsjet. Jeg flyver 600-700 km/t. Jeg flyver ikke med de der Cessna og sådan noget, fordi de står nærmest stille i luften der. Det vil tage mig at tage nærmest en helt klokken 7 morgen til 12 midnat at flyve. Men så flyver man henover her, Sjælland henover Fyn. Så man rammer Vadehavet her, og så følger man sådan set bare kysten ned her. Det hedder de frisiske øer her. De der, de hedder de frisiske øer, så følger man dem. I Flysum, det er et meget flot område her. Følger man de der frisiske øer her. Så man kommer ned til Engelske Kanal. Så når man kommer længere, så kan man se den Engelske Kanal her. Så flyver man her, Engelske Kanal her. Så flyver man indsejlingen til London, Themsen her, floden. Så finder man indsejlingen, den der Themsenflod. Det kan man se, så skal man bare den der til højre, til venstre, og så op ad floden her. Følger man Themsenfloden op, indtil man kommer ind i London. Så ligger den der London City Airport, ligger til højre for floden. Den ligger der for eksempel, ligger der. Så holder man London City Airport til højre. Man kan sætte ud til højre. Man kan sætte den der London City Airport, holder man, kigger man til højre. Så holder man floden til højre der, så er det bare lige ude her, og så rammer man Heathrow Airport, så ligger herude, ikke? Ligger der. Så ligger London Heathrow Airport, ligger her. Så jeg behøver så ikke have noget som helst kort, så kan sagtens finde rundt der, fordi jeg flår rundt flere tusind timer. Det er også kæmpe, sådan kan man købe i de der Microsoft Flight Simulator. Den er altså mega kæmpe, kæmpe stor lufthavn. Så, og så kan man få sådan noget AI-trafik. Man kan downloade sådan noget specielt program, som med realistisk bemaling. Så det er ikke sådan nogle fantasy-flyselskaber, som der er. Men det er sådan nogle rigtige, som British Airways og SAS og alle mulige flyselskaber. Så man kan følge det sådan et...